Sol. Meget sol. Ja, meget sol. Det er helt nok. Hvad skal jeg have? Det ved jeg ikke. Det er meget sjovt faktisk. Det er crazy det der. Hvordan synes du, Blom? Det er grineren. Det er fluen. Det er fluen. Hej Blom. Hold op, jeg sover. Klokken er, jeg tror den er 5. Og vi har været vågne i 3 timer. Vi har været vågne siden klokken 2:30 i morges. Vi kan ikke sove. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi er i Bangkok. Bangkok. Der er damer i Bangkok. Dans. Du skal også danse, ja. Hvad skal du have? Jeg skal have en patron. Patron. Så skal jeg have tequila. Vi er ude og drikke. Hvad skal vi i morgen så? Vi skal ud og se noget, forhåbentlig. Ja, det vi skal. Skal vi se et tempel? Skal vi se Buddha? Skal vi se Guld-Buddha? Hvor er vi? I Grande Palace. Palace? Yes. Det er min natbukser. På thailandsk? På thailandsk. Long pants. Og vi har betalt 500 watt. Og hvad har Kitty betalt? Kitty har betalt 0, fordi han er fucking indvandrer. Eller han er ikke indvandrer, han er jøde. Han er jøder den. Hvad er klokken? Klokken er 7:38, og jeg er ved at gå ind i personen. Ja. Bar lige nu. 61. etage, tror jeg. Fucking høj. Fucking langt ned. Vi kan se, jeg tør ikke gå derude jo, eller jeg skal nok gøre det. Okay. Hold mig i hånden, du. Og nu går vi op. Nu går vi endnu højere. Nu går vi op. Det vanker ikke. Nej. Jeg synes, det begynder fucking meget. Shit.